flot ansøgning, og den er bærer præg af at være gennemarbejdet, og I er sådan set allerede rigtig langt i at planlægge det forløb. Så er der den lille detalje med, at man nu ovenkøbet skal reklamere for, at man er med ved at sætte et lille stykke tyg på postkassen. Det synes vi sådan set var en rigtig fin idé. I har jo som by gang i rigtig mange ting. Det har vi jo nogen, der har fornøjelsen af at komme og deltage i nogle af tingene. Men det er også godt at se, at I gerne vil lave en landsby i bevægelse og har fokus på, at alle kan blive en del af fællesskabet. Så jeg er tillykke med de 65.000, som nu Annette vil udlevere til jer.